dagens interview med nuværende målmandstræner i Hobro og tidligere målmand i Randers FC, Martin Sejer Jensen. Hvad ved du om matchfixing? Jamen altså, jeg har ikke haft det sådan helt inde på kroppen, men jeg ved selvfølgelig lidt om, at det er i udbredt udvikling i tiden. Altså der bliver brugt flere og flere midler rundt omkring for at få nogen til at hoppe i fælden. Jeg ved selvfølgelig noget om, at der har været en dansk eller to spillere fra Hvidovre inde i en stor sag, hvor de har modtaget nogle penge for at lade sig tabe med vilje. Så ved jeg, at der har været en tidligere holdkammerat, Carsten Hemmingsen, faktisk, som jeg spillede med i OB, som har oddset på sin egen kampe, da han var træner for et andet divisionshold her for et års tid siden. Og han er blevet dømt, jeg mener, at han har fået et halvt år i karantæne. Så det er noget af det, jeg ved om det. Ja. Hvad synes du om matchfixing? Jeg synes, det er noget rigtig pis, for at sige det rent ud. Altså, det sætter simpelthen sporten i sådan et rigtig, rigtig dårligt lys. Og jeg synes, det er træls, at man skal træne så meget og forsøge at gøre sig så dygtig til alle ting som fodboldspiller i sportsfolk i det hele taget. Og så er der sådan nogle tåber et eller andet sted, som forsøger at få nogen til at snyde. Og de fanger jo altid den der er lidt nemmere at lokke til at lade sig snyde. Og man kan sige et eller andet sted, hvis du er fodboldspiller og kan tjene 20 millioner i hele din karriere, så er det jo helt sindssygt, hvis man tænker på, at der rent faktisk er en, der lader sig lokke for 200.000. Så jeg synes, det er noget rigtig lort, for at sige det rent ud. Har du spillet med nogen, som har været med i matchfixing? Jamen, som jeg nævnte lidt før, der er Carsten Hemmingsen, som jeg spillede med i OB. Han var ude i at komme til at oddse. Nu siger jeg komme til, det lyder lidt underligt, men han oddsede på sine egne kampe, og det må man ikke. Og han har også oddset på nogle kampe i den liga, som hans hold spillede i. Han var træner for Middelfart i anden division. Og det er ulovligt. Men jeg ved også godt, det er sådan... Altså når jeg hører ordet matchfixing, så tænker jeg, så er det fordi man har spillet på, at sit hold skal tabe, eller man har som målmand ladet et mål gå ind med vilje, for at der var nogen, der kunne vinde nogle penge. Men hvis han har oddset på, at hans hold skulle vinde kampen, så føler jeg ikke, det er matchfixing. Men det siger loven der. Og så et eller andet sted, så er han jo dømt retfærdigt, men jeg synes måske, det er lidt hårdt, fordi at han har spillet på, at hans hold skulle vinde kampen. Men loven er sådan, så det må man ikke. Har du selv været med i matchfixing? Nej, det har jeg ikke. Jeg ved, at da jeg spillede i Superligaen, så var der nogle kampe, som var under lup efterfølgende, fordi de mente, der var noget. Der var blandt andet en Vestjylland-kamp mod FCK og sådan nogle ting. Men jeg har ikke sådan bidt mærke i nogle af de kampe, jeg har spillet, hvor jeg har tænkt, det ser helt sindssygt ud. Selvfølgelig har der altid været nogen, der har lavet nogle drop og nogle skæver der som angriber, der ikke har fået scoret og sådan noget, men ikke som jeg har tænkt, at det er matchfixing overhovedet ikke. Okay. Synes du, straffen er hård nok? Jamen, det synes jeg lidt. Altså, jeg synes jo for eksempel min gamle holdkammerat Carsten der, som fik et halvt års udelukkelse for fodbold. Det synes jeg et eller andet sted er hårdt nok, når man tænker på, det drejer sig om for ham, det var, at han har måske spillet 5.000 kroner på, at hans hold vil vinde en kamp. Sådan som jeg har hørt det. Det synes jeg måske er lidt hårdt, at man bliver dømt et halvt år for. Men okay, reglen er der, og loven er jo til for, at man ikke må bryde den. Og når man bryder den, så må man få en straf. Og jeg synes, ja, det er okay. Men måske lidt hårdt lige i den situation. Hvor mange penge tror du, det handler om, når man snakker matchfixing? Jeg tror ude i verden, de steder, hvor de rigtig snyder med det, så er det rigtig, rigtig mange penge. Og det er mere, end vi overhovedet nogensinde kommer til at tjene, tror jeg. Jeg kan ikke sætte tal på, men jeg tror, at vi snakker millioner. Altså, rigtig, rigtig mange penge. Ja. Har du spillet en kamp, der var ramt af matchfixing? Nej, det har jeg ikke. Altså, det føler jeg ikke, jeg har. Det er i hvert fald aldrig blevet bevist, at det har været. Og som jeg sagde før, så synes jeg ikke, at jeg har oplevet, at der var tendenser i spillet, der gjorde, at der er noget galt her. Overhovedet ikke. Synes du, man burde være bange for, at det udvikler sig? Ja, det synes jeg godt, man kan være lidt. Også fordi, at de er rigtig dygtige, de folk, der leder efter de der syndere, de kan finde til at hoppe i fælden. De er rigtig dygtige til at lokke dem med små penge, synes jeg, i forhold til, hvad de får ud af det, og hvad konsekvensen er. Så synes jeg, man skal være bange for det.
Det synes jeg helt klart, man skal. Hvad synes du, man kan gøre for at stoppe det? Ja, det er sgu et godt spørgsmål, Emil. Jeg ved, at herhjemme og i fodboldverdenen, hvor jeg befinder mig, der er det jo sådan, at man må ikke odds på en kamp i Superligaen. Jeg må for eksempel ikke engang, hvis FCK spiller mod Brøndby i morgen, så må jeg ikke spille 100 kroner på, at jeg tror, at FCK vinder. Og det synes jeg jo er sådan lidt, hvor man siger, hvorfor må jeg ikke det, fordi jeg har jo ikke noget indblik i FCK og Brøndby. Men det er jo i hvert fald nogle tiltag, de har gjort. Man har sagt, at man må ikke spille på nogen som helst kampe i den række, man selv er involveret i. Og det er jo selvfølgelig nogle ting, de har gjort for at få det til at stoppe. Udover det, jamen, så synes jeg, det er rigtig svært. Altså, de må jo undergrave tingene og prøve at få nogle undercover folk ind fra de høje magter til at prøve at undersøge holdkammerater, og om de har set nogle ting. Ellers så synes jeg, det er rigtig svært. Jeg tror faktisk ikke, man kan gøre ret meget mere, end man gør nu. Okay, så siger vi tusind tak til dig, Martin. Selv tak, gutter. Håber I kan bruge det. Det kan vi godt.